Simon Kjær, 2-0 over Skotland i aftens kamp. Hvad er du mest tilfreds med ved jeres præstation? At vi vinder. Jeg synes, intensiteten er rigtig god i første halvleg. Vi får flyttet meget godt rundt på dem og skaber egentlig det plads, vi vil, og laver på to flotte mål. Kommer til at løbe lidt for langt i anden periode af anden halvleg og får ikke helt sat. Vi har egentlig bolden mange gange, men det bliver for langt tilbage, og vi kommer ikke rigtig op og bliver farlige ud af pengene situationer, men det var specielt at komme ind i dag. Noget, man lige skulle vende sig lidt til efter alt, hvad der er sket, så ordnet set er sindssygt glad for kulissen, sejren og at vi kom godt i gang her efter EM. Kan du prøve at uddybe, hvorfor det var så specielt at komme tilbage? Nej, men altså, det siger sig selv. Altså. Alt, hvad der er sket i Finlandskampen og Belgien og Rusland, altså hele sommeren, det var bare noget specielt. Så kom her ind under normale omstændigheder. Skulle man lige fordøje og tage ind. Men det er sgu... Jeg sagde det også inden kampen, det er sindssygt fedt at være herinde, og altså, det var en fornøjelse hver gang. Ja, hvor vigtig var den her kulisse for den energi, som I kunne levere, især i første halvleg? Ja, helt sindssygt, altså. Men det ved vi jo. Det ved vi lige snart, bakken er fyldt, og at den opbakning og den stemning, altså, den trykker os fremad, og det ser vi også i første halvleg. Så det var dejligt. Tillykke på sejren.